jeg præsenterer mig selv. Jeg er komik i brusen, mit navn er Kjeld. Det lyder temmelig kedeligt og ordinært, men jeg har det fedt, det er slet ikke svært. I 1988 udgiver MC Einar deres første single. Men allerede 5 år tidligere ser den etablerede musikverden potentialet i rapmusik. I september 1983 får rockmusikeren Morten Nilsson under navnet Michael Brenner nemlig det første hit med en rappet dansk tekst. Sangen hedder Rapsodi. Altså teksten relaterer jo til en komik i brusen, hvis man kender teksten, ikke? Som hver lørdag giver den gas, simpelthen. Som, det er bare en beskrivelse af, at hvert andet ungt menneske der først i 80'erne, ikke? Den skulle bare fuld fart på om lørdagen. Ikke? Han forvandler sig fra at være den her komik til at være dansedjævlen ude på diskoteksgulvet. Og det er sådan set hele essensen i teksten, kan man sige. Det var ikke et eller andet dybfølt med, at nu skulle vi lave det, og det måtte ud på en eller anden måde, at vi havde mødt hinanden i en ungdomsklub. Det var slet ikke sådan, det var. Det var på en helt anden måde, men vi var enige om, at det, der skulle være humor med. Ja, det er mig, der står der. Tro det eller lad være. Michael Brenner optræder med sin rapsodi på en turné rundt på landets diskoteker, men han vil videre end det. På sin næste single, Fodermester Rap, satser Michael Brenner på, at en kendt frontfigur kan åbne døren til et endnu større publikum. Ja, det er jo Per Pallesen, du ser her. Og det er en maxi-single, en Fodermester Rap. Det var mig, der skrev den og fik idéen til den. Jeg synes, det kunne være sjovt at prøve at lade en anden lave den. Og Per Pallesen synes, det var en sjov idé, og den ville han gerne prøve. Og det gjorde han så. Jeg kan huske, at der var noget med jeg er fodermester, goddag, goddag. Jeg kommer lige fra lille Skelsved af. Jeg går, jeg er hester, jeg kører, jeg får. Det hører til min bondegård. Da, da, du, da, du, da, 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 da. Og vi tager det jo sjældent på den måde, ja. Mine høns, sving mine får, slår jeg i tøjret og se, hvor det går. Dans mine grise og kalde og kvier. Først var jeg to, jamen så... Første dansprøvet rapsong. Jeg har tænkt lidt over, hvorfor vi som rockers bare just havde så meget imod dansk rap, og vi insisterede på at rappe på engelsk, og vi synes, at når da Einar rappede første gang, at vi synes, det var at sælge ud. Det var på grund af de her ting. Det er jo ikke noget med hiphop at gøre. Altså, det er jo ikke noget. Det var bare show. Ja, det vidste jo også dem, der gjorde, men det var bare, vi havde lidt sådan angst for, at den her kultur skulle ende med Gunnar Nu og Mick Pick. Så vil vi hellere brænde på bålet. Men de rigtige danske hiphoppere kan brokke sig så meget de vil. Michael Brenners Rapsodi er kun den første af en lang række danske rapplader, der slet ikke stammer fra hiphop-miljøet. I stedet er det personligheder fra pop, rock og sportsverdenen, der tager ordet. Som ung musikant vil jeg af mor spille fast til et bankpoleret skolebord. Jeg skrev min stil, og jeg regnede den ud. Holdt altid min kæft, og sagde ingen imod. Fordi jeg lærte at krybe, før jeg kunne gå. Så endte jeg med punk, se og stjerner på. Jeg forordnede min frisyr i Saxogade. Og elsker at glo i de kulørte blade. Jeg kunne aldrig drømme om at købe dem selv. Men når jeg nu er her alligevel, så er det sejt at læse om alle de kendte og deres familier og deres bekendte. Parodien på rappen kom før selve rappen. Det er fuldstændig rigtigt, ikke? Det er jo meget ofte sådan, at når kommer noget nyt, så laver man fis med det i første omgang. Og så bliver man seriøs omkring det senere. Livet for kulør, når man læser om dem, som har masser at lave og skideskønne hjem. Nogen er sammen, og andre er gået, og kryer sin båd. Vi var til Supernes jubilæumspressemøde, og da de så samtidig ovenikøbet havde en sang netop om de kulørte og de kendte, så passede det jo så fint til fint. Den hed jo et rap. Altså, vi havde sådan en gruppe her på Tårnby Torv, som vi kaldte New Bronx Sidewalkers. Det var altså, prøv at stoppe mig. Navnet New Bronx Sidewalkers. Ikke? Altså, vi ville bare have, det skulle være Bronx, det her. Ja. Det vi kaldte det her for New Bronx. Det var det nye Bronx. Det var det helt sikkert i vores øjne. Men lad os gå op i Tårnby Torv. Tårnby Torv nummer 10. Ja. Når man kommer hjem fra skole, der man bare skynder sig op til sit lille studie. Ja. Ej. Kommer lige på besøg. The long lost sons returned. Mange tøj på gode. Ja. Ja, far med. Ligesom mor og far. Lige så Jan. Værelse er jo blevet lidt mindre. Ja, blevet lavet om. Eller også er det børn, der blev slået. Vores største drøm var at bo i South Bronx.
Det er sgu lidt mærkeligt. Det er sgu lidt mærkeligt at bo på Tårnby Torv. Er det største drøm, det er at bo i en eller anden ghetto, hvor der står sorte rundt om nogle skraldespande, hvor de har tændt ild i, og så står de sådan og rapper lidt og sådan noget der. Vi havde jo ingen anelse om, at de gjorde det af nød og fattigdom. I'm gonna go into the Olympics in the future. Breakdancing is moving fast off the street. It's rocking your body in breakdancing. Inspireret af de få klip om den amerikanske hiphop-kultur, der finder vej til dansk tv, går brødrene Pedersen til filmen. De vil dokumentere deres liv i Tårnbys New Bronx. Det eneste, vi ligesom havde, vi kunne optage med, det var sådan en Betamax-kamera. Ja, så vi legede nede i Karjansson. Ja, så der var faktisk et stativ med. Ja, det kostede, jeg kan huske, det kostede... Altså, det var for en weekend. Det kostede 400 kroner for en weekend, ikke? Og det var mange penge. Og det var så stort, det kamera her, ikke? Og vi stod og kiggede på det. Åh, pas nu på! Vi starter op fra højhuset, hvor vi så filmer. Og man ser ud over Skyline, København Skyline. Så kommer vi gående, så bliver der zoomet ned, så kommer vi gående. Vi skulle stå og spille basket, selvom der var ingen af os, der overhovedet kunne spille basket. Der er vi set sådan en... Så man ser, mens der vi har sådan en scene, hvor vi så hver især så går op til kameraet og siger, hvem vi er, mens der bliver spillet basket i baggrunden. Jeg har danset i City Breaker med Street Force. Jeg var en af dem, der startede i sommer, så vi var først 10 stykker. Så lige pludselig blev det udviklet til 300-400 stykker. Og mens jeg så står og siger, ja, DJ Chief, jeg er 14 år, bla bla. Så kan man bare se, at dem, der står og spiller basket, der er ingen, der rammer den der kurv på noget tidspunkt. Den ryger over og ud og... Og så er der en anden scene, hvor vi danser break bag TT Lavpris, fordi der er nogle skraldespande. Og det var det der igen, ghetto-syndromet. Så var der nogle skraldespande, så skulle vi break der, og så smed vi en lille dreng op i skraldespanden, så han kunne stå sådan der ene skraldespand og se sej ud, ikke? Det var ligesom vores måde at vise, at vi var hiphopper. Vores fascination. Hiphop er stor. Det der så skete, så døde hele breakdance og electro boogie. Det døde fuldstændig overnight. Det var sådan, at man kunne gå ind i deres og købe hvide handsker. Og på alle gadehjørner, der stod små søde drenge og dansede. Lige pludselig så døde det faktisk. Det var lynhurtigt. Så dem, der var hardcore tilbage, dem, der ikke gjorde det for at score piger eller tjene penge, eller fordi det var den tidens trend, de fortsatte sig derinde. Ja, det var den hårde kamp. Ja, og det var det, som jeg kalder guldaldertiden der. Ikke? Det er der, hvor vi siger... slut 84, 85, 86, 87. I 1984 er der ikke den lille knægt, der ikke ved, hvad ormen er. Medierne udråber breakdance og electric boogie til modediller, og det bliver hurtigt umoderne. Men en lille gruppe finder nye jagtmarker, da Thomas B. Heiles ungdomshus ved Nørreport station åbner dørene for hiphop-kulturen. Det starter selvfølgelig, hvor vi mødes. Og der har vi jo så vores tøj, som for eksempel som det her, du ved, træningsdragter og det hele, og du ved, alting. Vi er bare fresh fly. Casals på, der er nogle briller, der er ved Kangos på, Superstars, Adidas dragter og guldkæder, hvor vores navn stod på, ikke? Og... Kunne man sammenligne det lidt som et tøsser, der står og skal gøre sig klar til at gå i byen? Og så var det dengang, det eneste sjove var, fordi vi kunne ikke drikke. Fordi hvis du drikker, så kunne du ikke danse. Det var simpelthen bare spiritus, det var der no way. Bare var også sjovt, når man så kom ind til Rådhuspladsen, så kunne ligesom se de forskellige grupper, der kom ude fra Tostrup og Brøndby og fra Sundby og sådan noget ind. Der ligesom samles ind på Rådhuspladsen.